vægge og sådan noget. Ja. Og det gør ondt. Og vi skyder hinanden i hovedet. Og vi gør i gang. 3, 2, 1. Okay, det der beklageligt. Det ser ud til, at Mathias er for lidt Der er lidt afløsning på Mathias der. Nej, Lukas. Mathias er der for helvede, der er Lukas. Og der er Mathias. Hvordan er det? Og der fik Lukas lige på hovedet. Og for det første, jeg hedder Kasper, det er Lukas, og det der, det er Mathias, ham i den blå, og ham i den orange, det er Anders. I må meget gerne skrive kommentarer til det her, hvis vi skal lave mange flere. What the fuck? Den sidste video, den er meget god. Det var sjovt. Og skal Mathias. Typisk mongoler. Anna! Jeg har haft en god idé. Det håber jeg, du har, for du dør snart. Kom! Shit. Det er noget af en første kamp, det der. Der vil jeg Anders lige. Jeg synes ikke, du filmer mig så meget. Jeg tror, Mathias er sådan der bæst. Så der er Anders, han lige gør en hel masse ting. Det der. Længe må jeg leve. Ja, der er Anders igen. Og der ligger Lukas næsten og ved at græde. Nej, jeg gør det aldrig. Og jeg tror jo, den var 3 minutter, den her, ikke? Den slutter. Ja, det her pæk-video. Jeg stopper den om 3, når der er gået 3 minutter. Eller når den er på 3 minutter. Ja. Og det er den lige om et par sekunder. Ja. Jeg fører hvis. Om 30 sekunder. Jeg er god.